Altså, vi står lige her 5-10 minutter, og så går vi op til arkaden og går tilbage igen. Fint, ja. Og der er alle de lokale kandidater heroppe og sådan noget, ikke? Ja. Udmærket. Hej med dig. Hej. Hej, du. Hej. Hvordan går det? Det går fint, tak. Det går godt. Det gør det også heroppe. Det er godt. Vi knokler. Dejligt. Nasser? Ja. Og hvor dejligt, tak. Nasser, hvornår får vi de dokumenter at se, der beviser, at der ikke har været sort arbejde? Hvad for noget? Det er sort arbejde på din port. Vi mangler de dokumenter, der klart beviser, at der ikke har været sort arbejde. Jamen, jeg gider ikke at bruge tid på dig og din avis. Eller dit Jamen, det vil da være så nemt at bevise sin udskyld. Jamen, jeg gider ikke at bruge tid på dig og dit blad. Det er dig, der står og bestemmer, hvem der skal være statsminister næste gang. Jeg synes ikke, det er rimeligt, at folk får sandheden at vide. Jamen, jeg har alt der på sin plads. Jeg gider ikke at bruge min tid på jer. Jamen, vi har bedt om de der dokumenter der. Vi har ikke set nogen som helst. Du lyver, når du siger, at du har ringet til mig mange gange. Det har du ikke. Du har ikke lagt nogen besked. Jeg har sendt en mail til dig, jeg har ringet til dig, jeg har været ude på din Har du ringet til mig? Ja, det har jeg helt bestemt. Det passer simpelthen ikke. Jamen, jeg har optaget det. Det har du ikke. Det har jeg. Det har du ikke. Okay, vi er på gågaden for at snakke med væggen. Jeg har også en fuldmagt til, som jeg gerne vil have, fordi vi har også hørt, at du ikke har fuldført dit speciale på Københavns Universitet. Nå, okay. Hvis du kunne få dig til at skrive under her, så kan vi nemlig få lov at undersøge det. Ved du hvad? Dig og din redaktør ikke har rende op. I får det lykkes jeg ikke at ødelægge vores valgkamp. Vi vil ikke ødelægge jeres valgkamp. Vil du gerne skrive her? Ja, så kan vi gå. Jeg gider ikke så mere. Kender du Jette Schaumann? Din rengøringskone? Gå lige til siden. Du skal ikke skubbe mig, min ven. Nu skal vi her. Du skal ikke skubbe mig. Du skal ikke skubbe mig, du. Du skal ikke skubbe mig. Jeg var ude i dag. Ved du, hvad der hørte størst byfald? Det var Jette Schaumann er din rengøringskone. Hun har arbejdet sort for dig de sidste 2 år. Har du regninger på det? Nu kan du rende op. Skal vi fortsætte ned ad gaden? Er det det svar, rende hop? Ja, rende op. Okay. Ja. Til 1 million læsere, det er rende hop? Rende op, ja. Okay, det citerer vi dig for så. Ja, gør det. Det gør vi. Ja. Sikkert man kan blive ved. Nej, du har spørgsmål om fri heroin. Ja, hvad? Fri heroin, som Lars Løkke han er ude med nu, ikke? Ja. Og så sagde jeg til dem, nej til fri heroin, hvad bliver det? Det var alle unge enige om på erhvervsskolen. Okay. Og sige nej til.